Hej YouTube! Hej! I dag der spiller jeg Need for Speed World. Og min lillebror sidder lidt ved siden af mig. Og de kører også Netema. Det er pænt fedt, synes jeg. Bliver der sådan nogle mega flyvehop her. Skal vi lige se om vi kan lave en trist. Det går så ikke. Når der holdt der en bil. Ja, der er 3 flyvehop. Og jeg er lige på vej hen til en af de andre. Var det en af dem? Nej, det var så ikke en af flyvehoppene. Her var så også et flyvehop. Også. Hey, hvad kan det den her? Nå, jeg er snød op til. Jeg har også prøvet at gøre alt til. Og jeg spiller så til 2 hvis der er lidt. Nej, okay. Lol, fuck, hvor fed. Til 2. Ej, det var der kraft om rimelig dårligt driftet. Ja, men det er jo rimelig sjovt at køre rundt her. Skal vi også tage noget timer i skaber? Måske. Skal vi lige se her, så tager vi lige min yndlingsteam escape. Det synes jeg også er pænt sjovt. Join. Mens der lige venter, så kan jeg lige se nogle af de andre biler. Hvis det lige gad virke. Den er pretty awesome, den her, synes jeg. Den er også okay fed. Men det er den fedeste af dem alle sammen. Jeg synes det er pænt sjovt at køre team escape, fordi du kører ligesom et hold mod politierne. Hvis det så lige gad holde op med at lag, så ville det være lidt nemmere at køre. Ui, så det på. Nej! Jeg plejer at være meget bedre at køre, når det ikke lagger. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor det lagger. Ja, skal vi se lige om lidt, ikke? Ja. Har du børstet tænder før? Ja. Den der decemberopgave, der står noget om på internettet. I morgen. I
dans. Ja. Har du lavet det? Ja. Ja. Pursuit, roadblock just ahead. See if you can hurt him our way. Ja, hvis I vil downloade Need for Speed World, så er det bare gerne at skrive Need for Speed World. Og hvis der er nogen, der vil være venner med mig, så er jeg Amperso 123. Ja, hvis der er nogen af jer, der så sidder og spiller Need for Speed World, og har nogle spørgsmål til, hvorfor jeg kører på den måde, jeg gør, så jeg bare skriv ned i kommentaren. Already started another one. See it any second. No good. Driver evaded the roadblock. Roadblock up ahead. Keep them coming. All cars, be advised. Spikes are in the middle lane. We gotta close some more streets. Nice. He skipped the roadblock. He's still running. Watch it. Spike's laid out in the middle of the road. No. He's not stopping. Try this again. Road is blocked up ahead of you. Let's, shut this guy down. Ah, fail. Og så lige endnu en fail. Og så lige en til. Boom! Vi ses YouTube. Det var alt for nu. Hej.